Hvad sker der? Sig mig, Cyborg. Har du nogensinde tænkt over, hvorfor en gartner beskærer et træ? Nej, hvad er det for et træ? Jeg prøver igen. Sig mig, Cyborg. Hvorfor lurer bunden ukrudtet fra sin afgrøde? Aner det ikke, men sig mig, hvorfor snakker du om grød? Bare glem det. Jeg vil bruge Prisman til at dele dig op i de 5 forskellige dele af din personlighed. Isolere de bedste og kassere resten. Klar? Nej. Fint. Vil du høre noget sjovt? Nej, du er den sjove del af Cyborg. Vent, jeg har en joke. Banke, banke på. Hvem er det? Ikke dig. Åh, hvad vil du så? Bare slap af. Stop! Hvad er det vigtigste i en kamp? Styrke eller strategi? Begge dele er godt! Ja, du råber højere end den rigtige Cyborg! Ja, jeg gør! Og jeg elsker det! Woohoo! Yassa! Woohoo! Du har hans entusiasme, er du ikke? Helt sikkert! Booyasaktus! Chef! Jeg kan lide dig allerede. Spørgsmål. I en fjendtlig zone, hvad er så det første man... Skandområdet. Find fjender, undgår civile, destruerer. Og vi har en vinder! Men jeg har ikke engang... Og hvad så? Chef, de 5 forskellige dele af Beast Boys personlighed lader til at være de samme. Hvad så? Hey! Beast Boy er en simpel skabning. Nej, vi er alle 3 forskellige. Jeg er bare lidt mere sulten end de andre. Og jeg er lidt mere søvnig. Men også lidt sulten. Ja, også mig. Og mig. Hvad synes du? Chef, min mening er, at de alle sammen ville være ubrugelige i en kampsituation. Men én ville kunne bruges som skjold. Kanonføde. God idé. Dig. Genialt. Lad os tage hende, Lilla. Jeg elsker måden, hun ser på mig på. Absolut ikke. Chef, jeg kan lide den aggressive. Enig. Vis mig vejen til slagmarken. Hende her kunne I blive en stor helt. Ikke dårligt, men jeg vil gerne tale med resten. Som det første leder jeg efter en, der virkelig kan dedikere sig til holdet. Starfire, vil I gifte jer med mig? Bare en af jer. Nej. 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 Gvorpok, no. Robin? Ja? Jeg har engang haft Toon Select som hat. Bare Starfire bliver det. Se lige det her skønne nye hold. Soldat Cyborg! Chef, må jeg tage 20 armbøjninger? Værsgo. Rasende Raven! Jeg har ikke præsentationer. Okay. Barbaren Starfire. Jeg vil bade i mine fjenders blod. Elsker entusiasmen. Og Beast Boy. Menneskeskjoldet. Hvad? Nej. Alarmen!